Der var engang en mand og en kone, som meget ønskede at få et barn. Men år efter år gik, og de fik ikke nogen børn. Ofte sad kvinden og så sørgmodigt ud af vinduet, hvorfra hun kunne se haven ved siden af. Se, nu var den have meget smuk, fuld af blomster og grøntsager, men ingen vågede at gå derind, for den tilhørte en heks. En dag, da kvinden kiggede ud, før hun pludselig så et lækker efter at spise et af de salathoveder, der voksede derinde. Jeg føler, at jeg må dø, hvis jeg ikke får noget af den herlige salat, sagde hun til sin mand, og hun så bleg og bekymret ud, at den stakkels mand, skønt han vidste bedre, gik med til at gå ned og hente et salathoved ned. Nu. Den aften, da det blev mørkt, krøb manden over muren og skyndte sig hen til køkkenhaven. Han skulle lige til at skære et smukt salathoved af, da en stemme tordnede gennem skumringen. Hvor du er kommet ind i min have og stjæle fra mig? Manden var nær gået af sit gode skin. Det var heksen. Stammende af angst fortalte han om sin kones voldsomme trang til salat. Ja, jeg er da ikke en urimelig kvinde. Du kan tage et salathoved, hvis du til egen glæde vil give mig dit første barn. Manden var så bange, at han ville være gået med til hvad som helst. Og desuden tænkte han ikke, at det ville være særlig sandsynligt, at han ville få børn nu. Så han fremmumlede sin tak og tog salathovedet og løb. Men det mærkelige var, at blot få måneder senere fødte hans kone en smuk datter. Trods moderens og faderbønner tvang heksen manden til at holde sit løfte. Hun tog straks barnet og gav det navnet Rapunzel. Den lille pige voksede hurtigt og blev smukkere for hver dag. Heksen var venlig imod hende og behandlede hende som sit eget barn, bortset fra en ting. Da Rapunzel blev 12 år, tog heksen hende med hen til et højt tårn og satte hende i et værelse helt oppe på toppen. Der var ingen dør og ingen trapper, kun et lille vindue Rapunzel kunne kigge ud af. Når heksen ønskede at besøge hende, stillede hun sig ned foran tårnet og råbte: Rapunzel, lad dit hår falde ned. Så sænkede pigen sit lange, flettede hår ned fra vinduet, og heksen kunne klatre op. Et par år senere kom en prins ridende forbi og hørte en smuk stemme synge fra toppen af tårnet. Forbavset gemte han sig bag nogle buske og ventede for at se, hvad der ville ske. Og selvfølgelig besøgte heksen inden længe Rapunzel på den sædvanlige måde. Så snart heksen var væk, kom prinsen frem fra sit gemmested og råbte: Rapunzel, Rapunzel, lad dit hår falde ned. Rapunzel troede, at heksen var kommet tilbage og gjorde, hvad hun blev bedt om. Stor var hendes overraskelse, da hun så en høj, smuk ung mand krybe frem fra vinduet i stedet for. Du skal ikke være bange. Jeg hørte din smukke sang og længtes efter at se dig selv. Nu ved jeg, at du er lige så skøn som din stemme. Prinsen talte venligt til pigen, og efterhånden som hun lærte at kende ham, kom hun til at elske ham. Alt gik godt indtil en dag, da heksen var på besøg. Da hun klatrede op i tårnet, sagde Rapunzel uden at tænke over det: Mor, hvordan kan det være, at du føles meget tungere end prinsen, når han klatrer op? Der blev en forfærdelig stilhed. Så blev heksen så rasende, at stenene i tårnet skælvede. Hun tog en saks og klippede Rapunzels lange flætning af med sine magiske kræfter. Forviste hun den forskællede pige til en ørken langt borte, og da solen gik ned, krøb hun sammen med et vindue og ventede. Inden længe lød der en stemme nedefra: Rapunzel, Rapunzel, lad dit hår falde ned. Det var prinsen. Forsigtigt sænkede heksen flætningen ud af vinduet. Da prinsen krøb ind i værelset, kastede hun sig over ham. Jeg vil bringe min skat i sikkerhed for sådan nogen som dig. Og med et ordentligt skub smed hun ham ned på jorden. Prinsen fandt som en sten ned i nogle buske ved foden af tårnet. Men hans øjne var blevet revet af
torne, så han kunne slet ikke se. I et mørke så sort som hans ulykkelige tanker vaklede han bort til et liv med hans endeløse vandring. Mange år senere kom prinsen til en ørken, hvor Rapunzel boede. I det fjerne hørte han lyden, han aldrig havde troet, han skulle høre igen. Det var den søde stemme i verden, der sang modigt. Rapunzel, råbte prinsen og løb afsted. Den stakkels pige blev så lykkelig, at hun dækkede hans ansigt med kys og tårer. Og da tårerne faldt på prinsens øjne, helede de hans sorg. Endnu en gang kunne han se den pige, han elskede. Prinsen og Rapunzel vendte tilbage til hans kongerige, hvor de levede lykkeligt til deres dages ende. Heksen har man ikke hørt om siden, men det vil nok være klogt ikke at tage så meget som et enkelt blad næste gang du besøger en smuk have.